hvor er det bedste sted at gemme et lig? Det er nede ved badebroen, Hvorfor det? fordi der har du den mest fantastiske udsigt. Hvor mange udstoppede fugleunger har du ude i værkstedet? 1500. Hvad er det eneste, du tænker på, når du arbejder? Sove. Hvem vil du fyre på stedet, hvis du kunne? Det er Rikke uden tvivl. Hvor lang tid kan du holde dig vågen efter kl. 20 om aftenen? 2 sekunder. Hvad hedder jeres førstefødte? Tophat. Hvis du skulle hedde noget andet end Lasse, hvad skulle det så være? Mint chokolade. Hvor meget skal du have for at løbe nøgen igennem campingpladsen? 12 kroner. Hvad er det allermest nødvendige, man skal have med på en øde ø? Blandt selv slik. Det smager bare bedst. Hvor mange fadøl drikker du på sådan en typisk arbejdsdag? Alt fra 500 til 1500. Når det skal være sådan lidt romantisk, hvad kalder du så Lasse? Tyskland.